Det er ikke vine, som udvikler sig på flasken, modsat vintersportvinene, så er det vine, som er principielt at drikke klar, når det er sådan, at de bliver tappet. Og her skal man huske på, at når man køber en Colheita, specielt hvis det er en ældre Colheita, så er det værd at bemærke sig tapningsåret, fordi det er jo forholdet mellem høstår og tapningsåret, som angiver den mængde tid, hvor vinen har været på fad. Det er meget vigtigt. Forestil jer, at I har en 1980'er, som er tappet i 1988. Så er det en helt anden vin end den 80'er, som er tappet i 2008. Så tapningsårgangen er en meget vigtig parameter for, hvor man er henne. Kan det godt svinge fra på den samme fabrikant? Ja. Ydermere så er der det forhold, at ofte er det sådan, at Colheitaer og alle portvine, som er udstyret med sådan en gammeldansk prop her, det er jo ikke vine, som egner sig til at ligge i en kælder og modne. Det er der ikke nogen idé i. For det første så er de så kortsnudet, så vinen den ofte ender med at løbe ud. De sidder ikke fast. Det er jo en rideprop, den her.